TimeTimer Pro Play, det er en af de nyere TimeTimers. Så får vi fortsat lidt spørgsmål omkring, hvad er det nye? Hvad er det, der er bedre for den? Det vil jeg prøve at forklare lidt kort her. Hvis vi starter med skiven, så kommer den i en ny farve med høj kontrast, samt nogle større tal, som betyder, at man nemmere kan følge med i nedtællingen, samt nemmere kan sætte tiden helt rigtigt. Man kommer til at opleve, at drejeknappen er blevet nemmere at operere med, grundet de her små knopper, som gør det nemmere at få fat i. Skiven er gemt bag en fuld skærm her, og det betyder, at der ikke kommer så meget støv i mekanismen, som ved nogle af de andre TimeTimer. En vigtig opdatering er den her knap, som gør, at du kan slukke for alarmen, når du lige har hørt den, så du ikke behøver at høre alle de bip, der kommer en efter en. Ligesom på alle TimeTimer, så kan du regulere lydens, hvor højt alarmen lyder, og så har du nem adgang til batteriet. På den her TimeTimer får du også som standard en beskyttelsescover i en fin hvid farve, så det ikke er så nemt, at TimeTimeren går i stykker. Sidst men ikke mindst, så får du 1 år premium adgang til TimeTimer-appen. Så der er faktisk mange ting her, som du kan bruge. Jeg håber, den her video hjælper dig lige med at forstå, hvad det er, du får for pengene.